Det er blevet efterår, og det betyder for mig varm kakao, hyggelige bøger, gode film, regnvejr, torden, tæpper, nybagte boller, strikkede trøjer. Jeg elsker efterår. I hvert fald så længe, at man kan være indenfor og lave alle de hyggelige sager. Jeg skal ikke bede om at komme udenfor i torden og regn og blæst. Men jeg synes helt ærligt ikke, at der er noget bedre at læse vejr end sådan et rigtigt efterårsvejr. Jeg tænkte, at vi kunne snakke lidt om de bøger, jeg håber at komme igennem her i løbet af efteråret. Så jeg har samlet en lille stak på hvad? 1, 2, 3, 4, 5 bøger, jeg håber at komme igennem her i efterårsmånederne. Og jeg tænkte, vi lige kunne snakke lidt om dem. Vi kan starte med i den mørke skov af Gry Karpen. Den er jeg allerede i gang med, og håber også at blive færdig med den inden længe. Jeg mangler små 100 sider af den. Prøv lige at se, den er simpelthen noget af det smukkeste. Ej, jeg synes den er fin. Og prøv at se det her. Det er simpelthen det mest efterårsvibede, du kan få, synes jeg. Jeg fatter slet ikke, at man kan lave sådan noget her. Og jeg fatter slet ikke, at når man kan, at man så ikke gør det på alt. Men sådan det. Vi kan lige snakke lidt om, altså nu er jeg ret langt i den. Den er god. Det er en retelling af Hans og Grete. Og en del af sådan, nu vil lave sådan en serie, der hedder Eventyrsagerne. Og der er udkommet den næste, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men jeg mener, det er en retelling af Snehvide. Og den er lige så smuk som denne her. Altså jeg tror virkelig, det bliver en fed serie at have stående. Ja. Men som sagt, det er Hans og Grete. I denne her, der er det 2 søstre, man følger, som kommer ud i en skov og sin heks.
Og der sker en masse ting. Og den her heks, hun har taget flere børn til sig, end de 2 søstre her. Og det er alle sammen nogen, der har en eller anden form for hekset potentiale, eller hvad man siger, noget magisk over sig. Den ældste af søstrene, som er hende, der er hovedpersonen i denne her, er ikke helt med på, at hun har noget magi over sig, og hun tror, det er ondt, og hun vil ikke være en del af det. Så det handler lidt for hende om at komme væk fra heksens hus, men hendes søster er syg, siger heksen, så at hun er ikke, klar på at kan tage afsted. Og Ava, storesøsteren, det hele handler om, vil gøre alt for at komme væk derfra. Og gør også alt for at komme væk derfra. Det er en middle grade, vil jeg sige. YA. Jeg synes, den er uhyggelig, men det er jeg klar over af mig, der er spøjs. Jeg synes, hurtigt ting kan blive uhyggelige. Og nogle af de børn, heksen har taget til sig i denne her, der er sådan tvillingepiger. Jeg synes, de er herreklamme, for at sige det mildt. De snakker deres eget sprog. Jeg bryder mig ikke om det. Jeg har fået et billede, jeg ved ikke, hvor jeg har det billede af fra, men jeg har fået sådan et billede fra sådan nogle rigtige gyserfilm, altså nogle tvillinger, der sådan sort hår, der står og skuler op. Det er sådan, jeg ser det hver gang, at der står, de til stede i et rum. Og jeg synes, det er det mest creepy i hele verden. Ja, og kan blive sådan helt ud. Så når de er der, så får jeg aldrig læst særlig meget i den, fordi jeg bryder mig ikke om det, så skal jeg have lidt små bidder. Og når de ikke er der, så kan jeg læse rigtig meget i den her gang. Og det er simpelthen for fjollet, fordi igen, jeg tror, altså det er en middle grade. Altså, ja. Og jeg tror ikke, den er mere uhyggelig end sådan noget som Skammerens datter og sådan noget. De der også sådan lidt halvuhyggelige. Men altså, det står jo ikke engang. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor gammel Ava hun skal være. Det kan jeg overhovedet ikke huske. Men sådan noget 14, tror jeg. 14-16. Ja. Men indtil videre en kæmpe anbefaling. Jeg er gået blind ind til den. Det synes jeg ikke. Bare det er svært at sige. Jeg er gået blind ind til den, udover jeg ved, at det er en Hans og Grete retelling, jeg går. Men jeg havde regnet med, at den var langt mere hyggelig og efterårsvibet og cozy, end den er. Den er sygt efterårsvibet, men den er overhovedet ikke cozy. Altså, det er ikke en hygge. Lad os lige tage et lille eventyr. Og i så fald, så er det fra inden de er blevet om til... og de lød lige pludselig deres tages inaktiv, fordi jeg synes, nu bliver... Ja. Men det er den første, jeg håber at få læst, hvilket jeg jo i den grad tænker, jeg får gjort, eftersom jeg snart er færdig med den. Den næste, det er nummer 3 i Før kaffen bliver kold-serien. Den hedder Før minderne forsvinder. Den fik jeg i gave, da jeg blev færdig som pædagog, af min mormor, tror jeg nok. Og de er altså også bare så smukke. Altså, prøv lige at se det der. Og den synes jeg altså også er mega efterårsvibet. Prøv at se deroppe, og med en lille kat, og ja. Og jeg elskede de 2 andre, dem her så lægge lige her. Og jeg vil ikke begive mig ud i at sige, hvad forfatteren hedder. Men det er en japansk bog. Og japansk litteratur, det kan altså et eller andet. Det er skrevet så enkelt og så fint og smukt. Ja, jeg har lyttet de andre. Jeg tænker også, at jeg vil lytte denne her. Særligt fordi, at det er japansk. Og navnene vil jeg råde fuldstændig rundt i. Men det der er med de her bøger i den her serie, det er, at der er sådan lidt magisk realisme over det. Og det er sådan noget med en café, og så kan man komme ind og sætte sig på en bestemt stol og få en kop kaffe, og når du gør det, så kan du rejse tilbage i tiden og møde nogen, der har også været på caféen før. Ja. Jeg kan forstå, at den her foregår et andet sted end de 2 andre. Den her foregår på Café Donna Donna. Og de her på en lille sidegade i Tokyo ligger Café Funishuli Finiluka. Præcis derfor man lytter dem, ikke? Ja, så det er nogle andre personer, man følger end i de 2 andre bøger, så vidt jeg forstår. Men den skulle
være god. Jeg tror, enten kan man lide dem, eller også kan man ikke lide dem. Jeg ved, at nogen synes, at det er meget det samme. Det er bare det samme. Det er det samme koncept i hver bog, og så er det bare nye historier. Men det er det samme. Det kan jeg jo godt lide. Historierne er jo gode, og konceptet var godt. Det kan jeg godt tage mere af. Så den glæder mig helt vildt meget til. Og de er ikke særlig lange. Små 300 sider, 280 sider. Og så er det sådan noget, det er sådan nogle små korte historier i. Altså, men jeg ved faktisk ikke, hvor mange, om det står her i. Hvad der er. Indhold, jo, danneren, komikeren, søsteren, den unge mand. Så der er sådan 4, noveller, kan man vel kalde det lidt. 4 små historier her i. Ja, og nogle gange så fletter de sig lidt ind i hinanden, og nogle gange gør de ikke. Ja, men den glæder mig virkelig også meget til. Og så den er bare så hyggelig, at det er lidt sådan en, man får lidt sit hjerte knust, og så får man lidt varmt kram bagefter. Og det er sådan en underlig følelse med bøger at have det sådan, men det kan jeg godt lide, når det sker. Så har jeg denne her bog, som jeg er lidt spændt på. The Sad Ghost Club. Den er på engelsk, så det er for det første, jeg er ret spændt på, da jeg jo ikke er den store engelsk læser. Ja, men det er en graphic novel. Så det er dejligt, nu når den er på engelsk, at der ikke står så meget på siderne. Og fordi jeg tænker, at den er god her til efteråret, det er fordi det er spøgelse. Og jeg synes, den er lidt sød. Jeg synes, den er totalt efterårsagtig, dens udtryk. Men her må jeg sige, jeg ved ikke, hvad den handler om. Altså, jeg ved, at det er sådan noget med at være ensom-agtig. Og måske også noget angst. Ja. Så jeg tror egentlig ikke, at den sådan er... Jeg tror ikke, det er sådan, at på den måde feel good. Men jeg tror, den tager nogle vigtige emner op. Og det glæder mig til. Jeg ved, der er ikke så mange, der er glade for dem. Og så synes jeg bare igen, ja, at den er totalt efterårsvibet. Så den glæder mig også helt til at nå til. Ja. Og så den, jeg glæder mig mest af alt. Den fik jeg i fødselsdagsgave af Anna fra Annas Private Bookstore. Og igen, Spread Itches. Ja. Drageungernes Café. Der var total legender og latte vibes. Og det skal jeg passe på med, fordi den elskede jeg virkelig meget. Så jeg kan godt komme til at få høje forventninger til den her. Hvis ikke det er noget. Hold da magle, det så tæt. Der er ikke brugt meget linjeafstand her. Nå. Ja. Det har også lidt at sige. Hvad format. Men det der går nok hæsligt det her. Spændende. Men jeg glæder mig helt vildt til. Jeg aner ikke, hvad den handler om. Hvad står der her? Kan Safira redde drageungernes café og finde kærligheden undervejs? Måske ikke. Det er en hyggelig romantisk fantasy-roman om nuttede drageunger, forelskelse og om aldrig at opgive sin drøm. Det lyder også som, at der er lidt stort varmt kram. Det glæder mig virkelig meget til, og jeg har gemt den specifikt til efterår. Jeg fik den jo i fødselsdagsgave, som sagt, som var i sommers. Og har bare sådan, jeg har gået og rørt meget ved den, for jeg synes virkelig, at den er flot. Og jeg kigger meget på den, og vendt og drejet den, og
været sådan, den glæder mig bare til, at jeg når til. Og så har også været hele tiden sådan, når jeg lige har været inde og var sådan, skulle det være nu? Så er jeg sådan, nej, den skal gemmes til en dag med nattøj og striktrøjer og tæpper og varm kakao. Og den skal bare, ja, den skal virkelig bare nydes og dyrkes som en lækker, god efterårsbog. Ja, så det glæder mig virkelig meget til. Jeg kan også se Line Dalbro, hun har det der hendes lille citat, der er her på. Hun har skrevet, en magisk verden fuld af magi, kaffe, lækkert bagværk og drager, tilsat et strejf af romantik. Altså det lugter lidt af legender, eller det vil jeg sige. Den har jeg også stående herovre. Den var her. Altså den her. Og hvis man ikke har læst denne her, så skal den være aller øverst på din efterårs-TBR. Det er en af mine største efterårsanbefalinger nogensinde, jeg vil kunne give. Jeg læste den selv i sommerferien. Ikke den her sommerferie, men sidste sommerferie. Det er en kæmpe fejl. Altså den er god altid, men den her, der skal læses med en kop varm kakao og et stykke vanvittigt lækkert bagværk. Og så skal den nydes i one sitting fra ende til anden. Så kan du bruge en hel regnværsdag på. Og så kan vi snakke om lækkert format. Ja, det kan vi lide. Linjeafstand, ikke for meget på siderne. Amen, og små, fine og hyggelige illustrationer ved kapitelskift. Og amen, den her bog, den er fantastisk. Og det er ren vibes. Der sker ikke en fløjtende fis i den her bog. Men du føler, du sidder på den her café, og du, amen, jeg kan ikke engang lide kaffe. Jeg har lyst til at drikke kaffe hele tiden, imens jeg læser den her. Ja, altså kæmpe anbefaling, og jeg håber, jeg kommer til at elske denne her lige så meget. Jeg har svært ved at tro det, men man har vel lov at håbe. Ja. Man kan ikke sige efterår uden at sige uhygge og thriller og sådan noget. Så, jeg har denne her stående. Jeg tror faktisk, det er den eneste. Det er den eneste thriller, jeg har, jeg ikke har læst. Og så tænker man, hold det op, du må elske det. Nej, det er fordi, jeg ikke har så mange. Jeg har alle Holly Jackson, hedder det? Ja. Jeg har alle Holly Jacksons bøger oversat til dansk indtil videre, og dem har jeg læst. Og så har jeg en familieløgner. Hvad hedder den første? Viva Løgner. Ja, den er lige kommet med som serie på Prime. Det var ikke det skulle handle om. Men de er i hvert fald også gode og kan i den grad også bruges til efterårslæsning. Men jeg har denne her tilbage, jeg ikke har læst, som står på min hylde. Og jeg føler bare sådan noget krimi-agtig uhygge, thriller, gyser er lidt efterårs. Jeg kan jo bare ikke lide det. Jeg kan ikke lide uhyggen, men jeg kan godt lide mysteriet. Så det er sådan, jeg er mega investeret i det, når jeg læser det, og jeg lever mig alt for meget ind i det, og bliver totalt opslugt. Og det elsker jeg jo, når der sker med bøger, at man bliver så opslugt af det. Men ja, samtidig synes jeg, det er det mest ulækre, og jeg kan slet ikke være i det. Sådan, det er så underligt. Men ja, det er altså, hvad hedder du egentlig? Echo Ride, siger man det? Jeg ved ikke. Og det er Karen. Det ved jeg heller ikke, hvordan man siger. Men det er hende, der også har skrevet de der En af os lyver, som også er en serie på Netflix måske. Ja. Og dem var jeg ret glad for. Der tror jeg har jeg læst dem alle. Der er en af dem dør, en af dem lyver. En af os dør, en af os lyver, og en af os vender tilbage, eller sådan noget. Jeg har læst dem alle, og synes, de var vældig fine. Og leder mig også alt for meget ind i det der. Jeg kan slet ikke styre det. Så det er jeg spændt på, om jeg også gør med den her. Ja, den her, det er... Altså, det bogen hedder Echo Ride, det er byen, der hedder det. Og der flytter Ellery, må det være, hen og skal bo der sammen med sin bedstemor, som hun knap nok kender. Og i den her by, der er hendes moster forsvundet for, jamen
men mange år siden. Hendes moster forsvandt, da hun var 17. Og så for et år siden blev byen igen kendt for et mord på den, der vandt, eller hvad, da årets homecoming queen blev myrdet. Ja, og jeg tror lidt, det er det, hun vil finde ud af. Ja. Efterhånden som hun lærer mere om Echo Ride, står det klart, alle skjuler noget, men hemmeligheder kan være farlige, og i Echo Ride er det bedst at holde sine hemmeligheder for sig selv. Ja. Echo Ride er endnu en nervepirrende thriller af forfatteren til En af os lyver. Ja. Så, det er spændende. Og så her står der, piger der forsvinder, Echo Ride kommer sjældent hjem igen. Så står vi der. Jeg er meget spændt på det. Ja. Fordi det er jo sådan noget, man kan godt lide det, men man kan ikke lide det, men man kan jo godt lide det. Altså, jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der kan stå med sådan en nogle gange. Men ja. Det var altså de bøger, jeg håber på at få læst her i efteråret. Som er sådan efterårsvibet. Der er selvfølgelig også andre bøger, jeg håber på at få læst, særligt i forbindelse med Twinkletown, som jeg snakker om i nærmest alle mine videoer. Ja. Så ja. Jeg vil mega gerne vide, hvad jeres læseplaner er for efteråret, om I har nogle bøger, I gerne vil nå at læse, som er årstidsbestemt, eller sådan, som I synes er hyggelige her til efteråret. Jeg synes også normalt, at fantasy er genialt til efterår. Jeg har bare ikke nogen, jeg sådan lige... Altså, jeg er stadig i gang med Fearless. Den har jeg været i gang med noget tid. Og jeg er desværre ikke nået så langt, fordi så er der så meget andet, man lige gerne vil læse, i stedet for sådan... ja, ikke så langt. Men den vil jeg i hvert fald også gerne have læst, inden året er omme, og det kan jo også hurtigt gå. Ja. Og ellers så er jeg jo i gang med at bodyreade hele, hvad hedder det, Sprækken til Luscuro-serien med Anna fra Anna's Pirate Bookstore. Og det er jo også fantasy, og også mega efterårsvibet, altså, og også sådan lidt hekset, og ja, det er altså også en klar anbefaling, hvis man mangler noget her til efteråret. Og der